ikke nogen derude. Frederik, op og hjælpe. Det skal spilles fremad. Kom ind. Ej, stopper. Sådan, godt, Magnus. Michael, tag nu bolden, Mikkel. Godt, Frederik. Nej, på målet. Kom igen, Sander. Sander, bliv ind. Hvad for noget? Kom, Magnus. Op igen. Ej, flyt jer! I er for tæt på ham! Det er godt. Sander! Sander Jakobsen tilbyder nu herovre, så han kan spille i en firkant. Det bliver det i morgen. Ja. Prøv at komme op. Han er derovre. Okay, så. Jeg skal ikke med ind den her kamp. Kom, Magnus. Godt, Magnus. Sådan, så skal den på målet. Kom igen. Den skal hentes. Ja. Yes! Godt, Leo. Ja. Godt, Patrick. Så skal den presses, Magnus. Bakke, Leo, bakke. Med! Hjem! Godt forsvar, det der, det er godt. Ej, Mikkel! Jeg ved godt det der. Da jeg fik det her 30 tid, det var ikke spillet. Den skal presses, Leo. Kom nu. Luk sammen! I er meget tæt på bolden. Spil Mikkel så. Leo, længere til højre. Ej, du skal spille ham. Sander, kom over igen. Kom over i højre side, Vente Fransen. Sådan. Den skal presses. Magnus, den skal presses. Kom. Hold nu bolden nede. Sådan. Derovre igen. Afvente, Leo! Kig på bolden, Mads. Kig på bolden. Godt, Fransen. Ja, det er udmærket, Fransen. Ja, det er rigtigt, Magnus. Godt, det der, Niklas. Og slippe. Det er godt, Niklas. Ej, Mikkel, ikke dernede igen, så. Sådan er med. Kom!